overvåge hans søn for det år. Kongen, kong Claus, har valgt mottoet fyr og flamme fra Gravør. Og hvad kan være mere relevant end det motto, når man bor i en fyrtårn? Helt naturligt og helt almindeligt fyrtårn. Vi skal byde velkommen til kongen og til dronning Søs. Og det er jo så praktisk med en terrasse eller balkon her, således at de kan gå direkte ud. Velkommen til kong Claus og dronning Søs. Ja, hold.